Mine damer og herrer, velkommen til lærermødet på FGU Nord. Vi har noget helt specielt i dag, og jeg lover, at I ikke vil gå glip af noget. Lad os dykke ned i dagens program. Vi startede med sangen Livstræet, som måske lød lidt træt, men vi grabbede det livstræ lige i bi-ib og bragte den til live igen. Derefter delte vi gode historier, som fik alle til at grine og smile. En vidunderlig start. Vi godkendte referatet og talte om AI's fantastiske evner. AI er fremtiden, og vi elsker det. Det er en stor ting, folkens, og vi er klar til at omfavne det. Årets julemarked bliver det bedste nogensinde. Team 3 gør et fantastisk arbejde med markedsføring og plakater. Vi inviterer alle til at støtte vores FGU-elever. Det bliver en hyggelig oplevelse. Erhvervstræning, portfolios og kompetencetavler er store emner. Vi vil have så mange elever i træning som muligt. Tine Maries tavle var den reneste, jeg nogensinde har set. Lær af de bedste. En vigtig pause med lidt vand og toiletbesøg var nødvendig. Vi gik bordet rundt, og det var meget effektivt. En fantastisk måde at holde energien oppe på. Knækkoden til elever med diagnoser var en utrolig præsentation. Emilie, Peter, Jamila og Christine gjorde det fantastisk. Det burde være sin temadag for alle. Vi har nu en utrolig indsigt. Tilbage til arbejdsdagen handler om at støtte hinanden. Vi lavede vigtige aftaler om at løfte hinanden op. Hvis vi ikke er glade, hvordan skal vi så gøre de unge glade? Livet efter konfliktkursus Morten er muligt. Lars laver plakater, og PH tilføjer det på dagsordenen. Livet går videre, selv i Tabernøje. Vi klarer det sammen. Vi afsluttede med praktiske ting som valgfag og kommende arrangementer. Oktoberfesten og lokalpædagogisk dag er på vej. Husk varmt tøj til vores lille gåtur. Vi er forberedte og klar. Jeg sørger for friske boller, kaffe og sandwiches. Vi mødes klokken 10.00, og samkørsel er muligt. Christines sorte Fiat 500 er næsten fuld. Det bliver en fantastisk dag. Tak fordi I så med. Endnu et godt møde her på FGU Nord. Husk at kigge forbi vores julemarked. Det bliver stort og fantastisk. Vi er i det her sammen. Vi ses!